Hejsa derude i det danske land. Peter, min dreng, nu skal du høre. Du ønsker et nummer med alle sine kæder. Det er noget frækt noget. Nå, men det hedder Nutshell, og der er fundet en version af, så det skal vi da lige prøve at se, at vi kan helt ud af. Så der er lidt langt forspil på, men det kan den kvindelige del af publikum vil godt lide. Der er der meget langt forspil. Shabama boss. Nå, men lad os køre. Jeg søs. Yes, yes. Håber du glæder. Det kunne jeg i hvert fald. Så, yes, yes. Ses derude, ja.